Prøv lige at se et setup, vi har lavet. Jeg kommer til at sige det her flere gange i dag, fordi at hele ideen med, at jeg har lavet den her væg af forskellige grillarrangementer, det er, at jeg kan jo ikke vide, hvad du har hjemme i din have. Har du en gasgrill, som mange af os har, så skal jeg nok vise dig noget senere på gasgrillen. Har du en spiff yakitori-grill, så snakker vi om den senere. Har du bare en bålplads i haven, så er det det, vi har her. Og så er der mange af os, der også har en kuglegrill derude. Så i dag laver vi et lille grilltema, hvor jeg laver 4 forskellige retter på hver slags grill. Så den aller første ret, vi starter på i dag, lige bortset fra, at jeg har faktisk lige været vandet, for det er sindssygt varmt. Og kommer der larm i eftermiddag med musik og dunke-dunke, så er det altså studenterne, der kører øjeblikket, og det varmer mit hjerte at høre dem derude. Men der er masser af fest i gaden. Og min umiddelbare opstart i dag vil være på kuglegrillen, tænker jeg. Der er mange af jer, der har sådan en derhjemme. Og man kan jo mange forskellige ting i en kuglegrill. Man kan grille direkte for varme, man kan grille indirekte, det vil sige, at emnet ikke er lige under kulene, men at kulene er ude i siden. Og jeg har fået fingrene i sådan en super fancy kuglegrill, som faktisk har en inderplade, jeg skal vise dig lige om lidt, jeg sætter i, som gør, at hele grillen bliver til indirekte grill. Og det vil sige, så kan vi lave mange ting i den. Og du kan se på termometret her, der er altså godt drøg på. Og nu er skorstenen åben her, så der er fuld fart. Du kan prøve at se, at kulene ligger hernede og er brændende varme. Du kan faktisk mærke det lige op i hovedet nu her. Nu skal du se en smart dims, jeg har. Der følger sådan en plade med her. Nu er den meget hærget, det skal man ikke tænke på, for den har slet ikke kontakt med maden. Du kan se, det er sådan en tyk en her, som går ind og gør hele grillen nu til en indirekte grill. Og det er jo smart. Fordi når man så sætter sin rist heroppe, så i stedet for at have midterdelen af en kuglegrill, hvor vi har lidt kul ude i siden. Normalt det er det, du har derhjemme, højst sandsynligt 2 bakker i siden med kul. Og så lægger du kødet i midten, og så har du varmen fra kulene, der går op. Og inde i kuglen her ligesom laver også den her oven-effekt. Hvis du kan se tæt på, der ligger selvfølgelig en hel kylling. Det synes jeg er klassikeren, når man snakker hel stegning inde i grillen her. Jeg har også de her spare ribs her. Og jeg gik altså i supermarkedet, som jeg altid gør. Nu ved jeg ikke, om det driller lidt med skyggerne og sådan noget her, men vi kan kigge her på. Jeg fik sådan nogle fortilberedte spare ribs, som man bare skal give det sidste skud. Fordi spare ribs kan godt lide, der sker ikke noget ved, at de får lidt ekstra varme herinde nu. Men jeg har jo lavet den der før herinde i klubben med brun farin og med ketchup, hvor man blander de to ting og lidt syre i og laver sådan en barbecue marinade. Den kan jeg lige vise dig om 2 sekunder. Og så pensler vi benene med det, og så skal de med ind i grillen sammen med det. Og kyllingen her, den får... Vi giver den lidt citron inde i maven, og så binder vi den stramt op. Lad os starte med at binde kyllingen op, og det gør vi egentlig bare på bakken. Så behøver vi ikke vores spækbræt til det, så holder vi det bare på fadet. Så jeg skærer lige en citron ud i mindre stykker, så kommer vi det ind i sammen med salt og peber. Lige og holder. Ej, inden jeg gør noget, kig lige på kyllingen her. Jeg plejer altid lige at skære vingerne af, for dem bruger vi også senere. Så jeg skærer bare lige af ved, og jeg tager den altså ikke lige op på spækbræt endnu, fordi så sparer vi lige spækbræt, den kan godt ligge hernede. Bare lige af med vingestumperne, den kan vi lægge kyllingen ovenpå, så bliver den også mere lige. Giver det mening? Jeg kan lige vende den op. Det er altså ikke så tit, man stiller sig, ligesom jeg gør her, direkte i solen og står med alt det her. Men det er for din skyld, kære klub Volmer medlem, fordi jeg står hele dagen og sveder for din skyld. Nu er der åben her kniven, gemmer vi lige til kun kylling, og så prøver jeg, så kører vi lige lidt salt ned i mor her. Hvis jeg kan ramme. Bare en god håndfuld ind i her. Så lader vi den ligge på her. Nu giver den lige noget lys her. Prøv at se, presser. Kan vi høre studenterne ude bagved? Det er så dejligt, ikke? Ind med citron. Bare kom den hele ind i her. Så skal du se, vi skal bruge et stykke snor på cirka sådan en lille meters penge her. Hold snoren på midten. Kør den ned under lårene her. Læg den faktisk under gumpen. Altså helt ned under enden på fuglen hernede. Kan du se? Så ligger den ned under bunden hernede. Så krydser man lårene ind, krydser snoren. Og så i kødet her mellem lår og bryst, så trækker man ligesom snoren op. Prøv at gøre det, så du kan se det her. Altså under gumpen, kryds lårene og herind. Og så vender man den om imens, så man holder den stram.
Så kommer vingerne ind her, så holder man, mens man stadig holder stolen lidt stram, så kører jeg en gang, to gange, tre gange, og grunden til at køre det rundt tre gange, det er fordi, når jeg nu strammer ned her, prøv at se, når jeg nu gør sådan her, så bliver den faktisk dernede. Så skal jeg ikke sådan stå og holde med fingeren, så binder jeg bare lige en ekstra knude, og så er den stram. Så giver den lidt olie og lidt salt og peber, så den har noget ligesom at få noget sprødt skin af. Salt her. I ved godt, jeg godt kan lide salt herinde. Ikke? Og så lad os give den noget peber. Så er min kylling faktisk klar til at komme over i grillen over. Grillen er jo super varm og klar, så den sætter vi der. Så lad os lige samle det der barbecue. Det er virkelig, virkelig simpelt. Jeg har lige del brun farin. Og hvis du har en klat Heinz eller anden ketchup hjemme, så bruger du bare den. Så lige dele af hver brun farin og ketchup, og det giver jo sødme og ganske lidt syre fra ketchupen der, men syren giver det altså også lidt æbleeddike i form af, fordi vi vil godt have lidt eddike også i. Og det har vi altid i en sutteflaske herovre. Så brun farin, ketchup og lidt æbleeddike. Selvfølgelig salt, vores piment de espelette for spiciness, og hvis du har sådan en hjemme i skabet, nogen har sådan en lille flaske chilisauce af en eller anden art, så giver man altså også lige sådan et squid hook. Jeg lige skal åbne den. Det må godt være lidt spicy hernede, så giver den lige en god spiskefuld af den. Og har vi lidt revet hvidløg, det tror jeg vi har lavet i klubben før, revet hvidløg og olivenolie, så får den lige sådan et par teskefuld også af det her, et lille håndsving. Er det. Og det skal egentlig bare lige røre sammen. Så en pensel til dem. Nej, prøv at se her. Nu bruger jeg altså lige pincetter og fingre herfra. Prøv at komme tæt på og gang og kigge Columbus her. Fordi vender man den med bunden i vejret her på den her. Nu kan du se, der sidder lidt af det der saft, fra jeg åbnede der pakken. Så giver det altså både barbecue på undersiden og på oversiden. Og man kan godt risikere at skulle gøre det her flere gange, imens man griller det, fordi det kan jo godt smelte lidt og falde lidt af og sådan noget. Jamen, så får den bare en tur til. Og kan du ikke få dem færdigt tilberedte, som jeg lige gjorde her, jamen, så får du dem bare hjem i rå tilstand, og så smider du lidt væde halvt op på det, og i en gas eller i en brædpande ind i ovnen med låg på, salt og peber, og så braserer du det et par timer ved 180 grader, så er de møre som det her. Det er det, jeg har fået gjort. Så kød er klar, og barbecue sætter der. Noget af det grønne, jeg godt vil have med i, det kunne være min helt klassiske bagekartofler. Nu fandt jeg nogle store nogen, og bagekartofler skal også have sådan en god time, måske halvanden, i ovnen normalt. Og for at de ikke skal brænde, og vi ikke offrer for meget af kartoffel. Mængden er ikke for meget spild, så gør vi helt klassisk en bagekartoffel i stagnol, og så lægger vi det simpelthen bare med ind i kuglegrillen herover. Så fire kartofler. Der kommer til at blive meget mad. Måske kommer der gæster senere, Columbus, man ved aldrig. Jeg kan jo godt lide de der bagte tomater. Og igen et eller andet, der kan tåle at gå ind i den der varme ovn. Og fordi vi har muligheden for at ligesom at holde dem herinde. Du kan se gerne en bakke med en lille kant på, som der er her. Hele tomater, stilk og hele mulvitten på, olie på. Jeg har selvfølgelig skyllet dem. Olie på tomaterne, og man må godt være lidt generøs med det her. Fordi olien gør, at nu kan vi vores krydderier på, kan ligesom sætte sig fast på. Selvfølgelig salt og peber, og så kører vi lidt af vores hvidløgsolie på, og lidt af vores piment espelette. Det er ligesom sådan min træenighed, eller min fire, hvad hedder sådan noget. Det guf, jeg altid lige smager til med her, ikke? En god grundsmag. En god grundsmag. Det varmer altså, det løfter op, og mange af jer herude efterhånden fundet det der piment på nettet, og mange har spurgt inde i klubben under kommentarsporet. Hvor finder man det der piment de espelette? Og det er altså begyndt at komme rigtig mange steder. Så lad os gå over til grillen og få kylling, spare ribs, kartofler og tomat ind. Og så laver vi noget garnitur imens det bager. Det jeg sagde før med vingerne, kan man faktisk lægge her. Som et lille løfter. Det er kun, så kommer kylling op i en
skal jeg lige have fat ned under her, så jeg ikke ødelægger min fine opbinding her. Så se, så kommer den op og bliver mere lige, når den ligger der. Ej, jeg lægger dem sgu bare her. Så ser vi, hvordan det går. Den ligger de herovre. Der kommer lidt røg om lidt, fordi det der gufte røver ned på den her... De har også bedste indirekte varme. Indirekte varme, lige præcis. Fordi så bliver det til karamel, alt det der guft, der sidder på. Og fordi det hele er indirekte, jamen, så lægger vi bare de her lidt rundt omkring. Der er jo samme temperatur i hele baduljen her. Tomaterne kan være herover. Så om en god time, så tjekker vi til det. Ej, jeg tjekker selvfølgelig løbende til det. Det kan også være, at tomaterne er færdige om en halv, så tager vi selvfølgelig bare dem ud. Og benene herovre, der kommer til at ligge og dryppe lidt ned på. Vi får lidt røg op af skorstenen om lidt. Så nu cleaner jeg lige op, og så synes jeg, vi laver en dejlig salat og lidt dressing. Og hvad man kan finde på? Nu skal jeg vise dig en super klassisk, men også en nem og hurtig måde at lave agurksalat på til det her. Nu har vi en hel kylling i ovnen der. Det passer bare sindssygt godt med noget surt sødt til det. Så prøv lige at komme herover og se. Et glas på bordet. Det her, nu prøver jeg at gøre det sådan lidt udeagtigt, det hele. De ting, der skal ned i smag, det vil sige noget timian ned med den. Og så har jeg sådan noget rosenpeber her. Prøv at se, hvor flotte de er, de der røde. Dem lægger jeg også lige bare lige en lille snul ned af her, i det her. Og den sætter jeg der. Så tager jeg lige en gryde. Fordi en klassisk 1-1 lage, af, når man sylter, det er lige del, nu kan jeg sætte det her op, sukker, eddike, jeg har taget æbleeddike igen, og vand. Lige del af hver. Op i gryden, sukker og vand og eddike. Fuldstændig. 1-1. Det sætter jeg lige over og koge op, og når det er varmt, så hælder det ind over mine agurker. Jeg har gasgrillen tændt herovre, så jeg smider den bare op på varmen her. Så bliver det lige mit komfur. Så håber vi, det kommer op og snurrer. Men prøv at se her, hvis jeg nu tager... Jeg tror, det passer meget godt med en agurk her. Vi skal have den i små tern, men det her det er altså den virkelig hurtige... Vi skal spise om et par timer agurksalat. Men prøv at se her. Hvis jeg nu kunne ramme... Jeg har faktisk glemt min gode kniv over på Bornholm. Den skal jeg først over til i morgen. Så nu må vi lige blive på den her måde indtil videre. Det passer måske meget godt i det her glas med en agurk. Og fordi vi ikke har saltet agurkerne inden, så kommer altså også lige lidt salt i den her nu. Og peber kommer ikke i, for der har vi jo vores rosa peberkorn der. Så det er dem, der kommer i nu. En anden sådan lidt hyggelig måde at lave grøn salat på til det her, også fordi det må godt være lidt præsentabelt, men jeg tænker, at vi laver sådan et stort fad om lidt med kyllingen og vores ribs og bagekartoflen osv. Vi laver sådan et stort bræt. Og en grøn salat til det, sådan lidt udskældt salat faktisk. Og tit har vi jo arbejdet med hjertesalat her i dag. Den har jeg ikke købt hjem. Men jeg har købt et fuldstændig klassisk iceberg, og du får så meget salat for pengene. Den vejer jo, ja det ved jeg ikke, hvad den vejer, men den vejer i hvert fald godt til. Men prøv lige at komme tæt på, så skal vi vise dig en måde, at man kan skære det på, så det bare bliver en lille smule mere spændende. Men prøv at se, ligesom når vi har haft andre ting herinde, den her høste snitflade fra den er blevet høstet, der tager altså bare lige den yderste millimeter af her. Så får vi altså et flot ydre igen. Og som mange andre gange herinde, så skærer jeg ned igennem, fuldstændig ned igennem stokken. Lægger den ned her. Prøv at se, hvor flot den er indeni. Og så prøver jeg at holde fast i stokken. De blade, der rører af her, dem gemmer vi selvfølgelig til ungernes madpakke. Det skal der jo være hver gang, ikke? Men her har vi stokken hernede, så skærer jeg den over igen. En half eller på midten. Så nu er det et kvart. Og så rammer jeg igen ned i stokken her, lige midt igennem. Så den hele tiden er intakt, kan du se der. Så vi får sådan en hel salat her. Prøv at se, hvor flot det er. Så dem lægger jeg faktisk op, som de er. Og jeg gør det med vilje på bunden. Jeg laver dem sådan for skudt. En lidt sådan, igen en klassiker, det er sjovt, så klassisk det skal være det. Creme fraiche. Nu har jeg taget creme fraiche 38, den kan jeg godt lide, den er sådan lidt fed. Og så tager vi altså lige grædet frem her til en helt klassisk Thousand Island dressing. Det er også sjældent, man gør det i dag. Salt og peber, det giver vi den lige. Så et dryp salt og noget peber. Det er selvfølgelig bunden i det. Så har vi vores hvidløgsolie, der giver den bare lige en my. Bare en lille smule. Kan altså give den mere. Pimentón de Espelette. Få
for lidt spiciness, og vi kan også, fordi vi har det der chilisauce her, kan vi give den en lille drøn af det her. Også lidt mere spiciness. Så den der søde, lidt kraftige, mørke sauce, den der HP, får altså også lidt drøn af den. Og lidt engelsk sauce også, det er jo sindssygt salt. Så der får den lige nogle squeeze. Man har også noget umami-smag i den her. Så et par drypper den, og så skal der altså bare ketchup i. For ligesom at give det røde, lyserøde smash der. Sådan der. Og fordi vi har ærter klar til den der, så tager jeg altså bare lige et par enkelte ærteskud i her. Ikke fordi de smager sindssygt meget, men det giver noget flot farve til den her. Man kunne også komme purler i eller andre ting. Ikke? Nu har jeg bare lige det her. Op med det her. Sådan. Og så skal den bare røres rundt, og selvfølgelig smages til. Den skal også have lidt syre. Jeg tror, jeg giver den lidt æbleeddike. Igen. En lille bit squeeze. Sådan. Creme fraiche er jo syrligt i forvejen, men ekstra syre er godt. Du kan også bruge citronsaft eller noget. Ikke? Så sætter lige den på køl, og så sætter vi lige lagen over vores agurksalat her. Så tror jeg, vi er ved at være der. Se, det sidste sukker er lige ved at smelte dernede. Og lige snart det bare simrer, så er det rigeligt til at hælde over vores agurker. Lad os lige kigge til lagen der, om den er... Vil du have kogebilledet her, så kan du kigge ned i, så simmer den. Og når den er der, så hælder vi den på. Nu har jeg egentlig bare lige lidt god tid. Ærterne er bælget, dressingen er lavet, salaten er skåret. Agurkerne står og hygger sig, og vi mangler lige de sidste halve time cirka i kuglegrillen over. Nu starter jeg lige min næste bålplads op, fordi vi skal have gang i ildstedet om 2 sekunder, når vi er færdige med den her ret. Så jeg har snydt lidt og smidt spritbriketter ind under her. Nu kan det godt være, at der kommer et røg i køkkenet, ikke? Men sådan er det, når det er udendørs. Nu står jeg lige i røg og damp her. Vi har tændt bålet op, det skal vi bruge lidt senere, men tomaterne her i vores kuglegrill har fået... næsten 3 kvarter nu, faktisk. Så jeg tænker, jeg har kigget til dem i gang imellem. Og det, jeg går efter, det er, at de er en lille smule sprukne og en lille smule bløde. De skal ikke være fuldstændig smattede som tomatsovs, men sådan her er det perfekt. De har fået varme, og de har fået smag af røgen og så videre hernede fra. Så nu tænker jeg, at jeg lige tager den af og sætter herover. Og så hvor fint de blev. Helt svampet og dejlige. Og alt den der loftjuice i bunden dernede, saft og olie og hvidløg og sådan noget, det skal vi selvfølgelig gemme. Så sætter den lige her. Jeg griser lige lidt. Her, der er, nu er det klar. Nu har det fået en time og et kvarter, det hernede. Prøv at se her. Jeg har været inde løbende og pensle de der ribs. Så kyllingen er kartoflen tager til sidst. Prøv at se, når jeg tager kyllingen af. Jeg gør det, at jeg stikker pincetten ind her, eller en gaffel, eller hvad du har, ind under her, og løfter op, så du får hele fuglen af, og løfter den over sådan her, så du ikke ødelægger noget af det flotte skind, der er på. Lægger vi den der, og de 2 vinger hernede, som vi lagde som bund, de er altså også blevet rigtig dejlige hernede, hvis de ikke er klistret fast. Sådan her. Jeg tror, jeg skulle lige skære et par limebåde til det her, og så skal du bare se løjer. Så laver vi en stor anretning af det hele. Skulle jeg måske lige gøre den der salat færdig egentlig? Vil du ikke lige se med her? Og det, som jeg godt kan lide med sådan noget som det her salat, der står med de der åbninger opad, det er jo, at vi kan få... Altså nu er den størkende lidt, fordi det er den fede creme fraiche, ikke? Men tanken for mig er at køre en lille smule på toppen her, og lade det komme ned igennem de her riller på salaten hernede. Og fordi vi jo danner noget klisterværk her på toppen med dressingen, resten kan vi bare sætte ind på bordet, så er det, at alt det andet, vi får lyst til at komme på, om det er vores ærter her, eller blåbær og sådan noget, alt det der, det kommer bare til at fæste sig lidt på det her dejlige dressing.
Og blåbærne her er jo også runde og triller lidt rundt. Ej, de er helt solvarme det her. Hvor er det sjovt. Og så kan man jo drysle purler, eller hvad man har lyst til på, ikke? Men nu... ej, vi har jo nogle ærtespiger her. Det kommer selvfølgelig på. Når det nu er ærter, vi kører med på, ikke? Må jeg håbe, det bliver på i vinden her. En lille salat med ærter og ærtespiger. Skal vi ikke bare alt det her hele molevitten over på vores anretterbord? Nå, nu har vi dressingen på salaten, det vil sige kødet mangler vi her. Nu lægger vi kylling ind på bordet. Forestiller vi bare at lave sådan et stort bræt til vores gæster inde på grillbuffeten her. Og det mørke på de her ribben her og sådan noget, det gør ikke spor. Husk, vi også har vores små vingedimser hernede. Dem kan vi faktisk også godt køre med. De smager også bare godt. Nu glemte jeg lige, at vi havde haft en lille lime med over, men det kan jeg lige tage om et øjeblik. Vores kartoffel der, den er jo bare, som man kender den, en bagekartoffel. Skær ned igennem og giv den et lille kryds. Og så kan man lige give den et tryk på siden. Og dressingen der, vi havde lavet, den passer også bare smadret godt til en bagekartoffel her. Så jeg vil måske lige køre en skefuld ned i her. Og fordi vi har vores ærter i gang, jamen så kan man jo bare muntre sig lidt. Så det er min version af indirekte grillning, altså helstegt kylling, spare ribs og bagte tomater og bagte kartofler. Så alt det her får man ved ikke at stege det over direkte varme, men over indirekte varme.